Hos Mikkelsen? Ja, det er Astrid, de taler med. De vil snakke med Anton. Jamen, jeg går lige op og henter ham. Anton, Karl lige ringet. Har Karl ringet til hjemmetelefonen? Mor, helt ærligt. Du lever sgu i 70'erne. Prøv at se, hvad Kjeld han har taget med her. Det her, det er mobiltelefonen i 90'erne, mor. Det er sådan en, alle unge har. Hvorfor giver du ikke mig sådan en? Den kan ringe. Den kan trådløs. Den har antennen på. Prøv at se. Mor, prøv at se her. Du kan ringe. Du kan taste ind, så ringer du. Du kan stå i regnvejret. Regnvejr? Midt ude i en mark. Og ringe og snakke med far, hvis det er det, du vil. Du er bundet til en 70'er telefon i køkkenet. Det er sgu for dårligt. Mobiltelefonen. Helt død i 90'erne. Før var man bundet til et tråd i et stikkontakt. Nu her, der får du en trådløs telefon. Du har rør. Du har taster her foran, næsten ligesom en guitar. Den har antennen siddende her på siden, kan man se. Og så har den batteriet her. Batteriet sørgede for, at man kunne transportere den rundt over hele verden. Det var det nye.